I mandags havde vi også første behandling af budgettet for Randers Kommune. Og det er sådan, at et flertal i Randers Byråd, bestående af Venstre og Dansk Folkeparti, har besluttet at fremsætte et basisbudget, hvor man forløber sig har nedskåret alle områder med 1%. Og jeg har så stillet et forslag op på økonomiudvalget, og jeg vil gerne have et forslag uden nedskæringer. Bare et fremskrevet budget. Og det var der så, og der kan man så se, hvad flertallet ligger op til at forhåndsbesvare. Spare på skoleområdet, nemlig 12 millioner, på ældreområdet, også cirka 12 millioner, på handicapområdet, mellem 4 og 5 millioner. Og det vil sige, at man forløs lægger op til alvorlige nedskæringer, endnu før budgettet sådan set er forhandlet og vedtaget, vil man bare skære 1% på alt til. Og vi har så stillet forklaret, at man skulle lave budgettet uden nedskæring, det bliver selvfølgelig rutinemæssigt nedstemt. Desværre også Socialdemokratiet som helst tid til at være imod det der minusbasisbudget. Jeg ved ikke, hvad der rører sig hos Socialdemokraterne, at de skiftede mening omkring det der. Men det lover ikke godt for de budgetforhandlinger, der så fortsætter i morgen. Jeg har i dag været til møde med borgmesteren og kommunaldirektøren og meddelt, at vi deltager altså ikke i forhåndsbesparelser af nogen art, og derfor regner vi ikke med at komme i budgetforlig. Og vi har også sagt som et ultimatum, at halv fire skal ud af budgetterne. Det var sådan sidste år, der fik man den besked, når man kom ned og snakkede med borgmesteren om budgettet for 2017, at hvis ikke man gik ind for 70, så kunne man slet ikke komme i budgetforhandlinger. Og nu har vi så stillet det modsatte krav, så vi ville slet ikke være med, hvis 70 er med i budgettet. Og det vil så vise sig, hvad der sker i morgen i de her forhandlinger, om det bliver Venstre og Dansk Folkeparti med deres falske flertal, der vedtager budgettet, eller om det lykkes dem at få Socialdemokraterne lukket i gyngen.